Og så skal vi herhjemme have en national ret. Det mener i hvert fald fødevareministeren, og derfor kan vi danskere, hvis vi vil, i de kommende uger på Facebook og på Instagram give vores bud på, hvad vi synes, der er den danske nationale ret. Og ud fra danskernes forslag, så vil 8 udvalgte kokke udvikle 3 opskrifter, hvor den bedste så kåres ved en afstemning. Det skal til, fordi det er jo lidt et paradoks, at vi har mennesker, der sætter sig på en flyvemaskine over i New York for at flyve til København, for at spise dansk mad som det primære, ikke? Men danskerne selv, vi har måske lidt glemt, hvor stolte traditioner vi egentlig har, hvor gode retter vi har, og ikke mindst, at vi har nogle af verdens bedste råvarer. Det skal vi sætte fokus på. Der er faktisk allerede nogen, der er gået i gang med at mene noget om det her. Vi var lige inde for lidt siden på Instagram for at se, hvad folk foreløbig har foreslået. Og ikke overraskende, måske har vi her en sag, som mange kender. Stegflæsk og persillesag. En sikker vinder. Så har vi også denne her hotdog, der åbenbart er blevet så dansk efterhånden, at den ligefrem kunne kandidere til at blive. Og prøv at se her. Tarteletter med høns i asparges lige fra forsamlingshuset. Og så har vi en sag her. Boller i karry. Den er også fremme i billedet på Instagram. Og det er også den søde sag her. Jordbær med fløde, selvfølgelig. Og derfor har jeg så også, fordi der er nok at vælge imellem, Asmus Gamdrup. Ja, det må man sige. Og I vil bede dig komme som madhistoriker for sådan at gå lidt mere videnskabeligt ind i den. Altså hvis man ser på, hvad vi har spist gennem årene, hvad der er grunden af vores kost. Ja. Hvilke elementer bør så være til stede i sådan en dansk nationalret? Man kan i hvert fald sige, indtil videre, dem du nævner, der ser man ikke for eksempel kålen imellem. Og kålen er en af dem, man kan se meget langt tilbage, har spillet en stor rolle. Hvis man skulle snakke om en national grøntsag, så kunne man måske snakke om grønkålen, som man, hvad skal vi sige, hvis vi trækker tiden tilbage fra før midten af 1800-tallet, har været helt dominerende, fordi at den kan tåle frost. Og det har jo gjort i en tid, hvor man ikke havde køleskab og ikke lige havde supermarked ved hånden, i hvert fald i det landlige køkken, har været afgørende gennem vinteren, at man kunne forsyne sig med frisk grønkål. Så grønkål er én ting. Jeg tror, du vil sige kartofler, men det gør du ikke. Ja, men det gør jeg så lidt senere, fordi man kan sige, at i den periode er det netop grønkålen, og man laver mad over åbne ildsteder, og det vil sige, at det er i en gryde, så det er søbemad med et stykke flæsk til. Og så kommer det så, komfuret introduceres i midten af 1800-tallet og gør sig endnu mere gældende frem til slutningen af 1800-tallet, og med det får man mulighed for at lave en masse forskellige retter. Fordi der er plads til det. Ja, lige præcis. Der er jo sådan set plads til det. Og der kommer kartoflerne for alvor til at få deres gennembrud i det danske køkken. Vi skal også lige have dem hjem fra Sydamerika først. Ja, men det er jo nemlig det. Det kan man nok ikke helt snakke om som en helt klassisk dansk grøntsag i hvert fald. Men vi opfatter den som ærkedansk. Ja, men det er jo det. Og mange af de retter, man kan sige, som vi opfatter som traditionelle retter, og som jeg kan se også går igen på den liste her, er retter, der stammer fra efter midten af 1800-tallet, altså hvor vi får komfuret, og vi får mulighed for at lave ting i ovnen, som flæskesteg osv. Men Asmus, det er jo så på en eller anden måde historisk. Og spørgsmålet er, om en, nutidig dansk nationalret skal afspejle historien, eller vi mere skal tage udgangspunkt af, at vi spiser også pizza, og vi spiser også lasagne, og vi spiser også sushi. Ja. Hvis du sådan skulle vurdere, hvad der i grunden kunne gøre sig gældende mere nutidigt, hvad vil så være ingredienser? Ketchup for eksempel? Ja, altså man kan jo sige, at de forslag, som vi kan se, der kommer ind, er jo det, som vi nok vil opfatte som meget traditionelle retter. Lidt gammeldags retter. Ja, det er lidt gammeldags retter, så derfor, i hvert fald i mange folks opfattelse, er en national ret, har et eller andet historisk element. Så det berettiger jo selvfølgelig, at vi skal kigge et kriterium mod historien. Ja. Men derfor kan man sige, at den madkultur, vi har i dag, er jo mangfoldig. Og man kan jo ikke helt snakke om det rene danske i hvert fald. Fordi der er jo retter, der stammer fra en masse dele af verden, som vi spiser med velbehag i dag. Ved du hvad, Asmus, vi har været hos bookmakerne, for der kan man selvfølgelig spille på, hvad den danske nationalret formentlig er. Lad os lige prøve at se, Asmus Gamdrup, på det, som bookmakerne foreslår. Altså, det, som nok er den største favorit, som derfor kun giver pengene 2 gange igen, det er frikadeller. Ja. Det, der giver pengene 3,5 gang igen, og som er næststørste favorit, det er flæskesteg. Så kommer stegt flæsk og persillesovs. Der tror bookmakerne måske mindre end folkedybet på, at det er vores nationale ret. Så kommer hakkebøffen. Den er sådan måske lidt overraskende ned på en 4. plads, og hvis den vinder, så får man 800 kroner igen ved at sætte 100 kroner på hakkebøffen. Og skulle man så være frisk på at spille på en outsider, det er stegt lever.
Det fik jeg altså i min opvækst, men jeg tror, det er gået røget fuldstændig ud af parcelhusene. Ja. Så giver den 1000 gange pengene igen. Hvad vil du spille på af de der 5 fætre der? Jeg vil sige, at de 2 første, de er nok også meget sandsynlige, fordi at det, som er folks favoritter, er det, som man kan huske i sin hukommelse, som du også lidt selv er inde på. Ja. Så derfor så går det ikke så meget længere tilbage. Men jeg vil sige, hvis man præsenterede den her liste for en bonde i 1600-tallet, så ville han nok rynke lidt på næsen over, at den kogte grønkål i grønkålsuppe-varianten med et stykke flæsk til ikke var der. Ved du hvad, da jeg voksede op, der er sket et kæmpemæssigt paradigmeskifte, for da jeg voksede op, var mad noget, der holdt mennesker i live. I dag er mad noget, der slår mennesker ihjel. Og det har jo så også betydet, at vi spiser ikke bare for at blive mætte, som man gjorde engang. Vi spiser også, fordi vi vil holde os i live, og så er der nogen, der går på stenalderkur og dropper alle de her kulhydrater og lader være med at spise brød, lyst brød og kartofler og pasta og sådan noget der. Andre spiser noget andet, fordi de synes, det grønne skal til. Så det er svært ligesom at regne ud, hvad der skulle legitimere tilstedeværelsen af en bestemt ingrediens på en moderne dansk tallerken, ikke? Jo, det vil jeg for så vidt give dig ret i. Altså det, som man kan sige skulle legitimere det var måske ved at forsøge at kigge i historien. Men igen, så er der jo ingen af de foreslåede retter indtil videre, som indeholder grønkål. Men I det forsker I det. Ved I, hvad der er den stærkeste, nu bruger igen i nydansk ord, den stærkeste driver, når vi ernærer os i dag? Er det, at vi vil tabe os, eller skal det smage godt, eller for der er jo stadigvæk meget fedt også på vores bord? Man kan jo sige, at der er jo lidt forskellige tendenser i gang, fordi der er klart noget, der fokuserer på det sanselige og det smagsmæssige i tiden. Men der er jo også noget, der er meget sundhedsorienteret. Og grønt i tiden er helt klart vigtigere, end det har været før 1980'erne. Grønt i tiden er meget vigtigt, og også en central del af det nye nordiske køkken, som jo også har en dominerende rolle i dag. Men hvis vi skulle pege på noget, der på en eller anden måde både vinder i fortiden, det vil sige har historien med sig, og som stadigvæk er et stensikkert træf ude på restauranterne, hvis vi går ud og spiser, eller hjemme i køkkenerne, så er det vel noget af det her. Det er jo en hakkedreng, ikke? Nu var smørbrød til min store forbavselse ikke med, fordi det synes jeg jo er så ærkedansk. Man kan ikke få den der open sandwich nogen steder i verden. Så der er vel stadig menuer, som har historiens kraft, og som stadig står på tallerkenen. Jo, det er der for så vidt, og jeg vil egentlig give dig ret i forhold til smørbrødet. Altså, rugbrødet er noget af det, der trækker sig tilbage til tiden, også før komfuret kommer i 1800-tallet. Så rugbrødet har sådan set været med lang vej igennem. Så smørbrødsmaden, den kunne måske godt have sin berettelse. Nu havde jeg en sprogmand inden for ikke så længe siden, og for nogle tid siden, der nu kunne forklare, at ordet fuck er blevet et dansk ord. Det står i nudansk ordbog, meget bekendt. Det blev godkendt. Og jeg spørger ham, han siger, det er da ikke dansk, det er det da, men vi bruger det. Vi bruger det rigtig meget. Burger, er det nu dansk mad? Jamen altså, i min optik er det aktuelt set. Fordi madkultur er ikke en helt fast ting. Det er noget, der, når man betragter det historisk, så ser man, at det forandres. Men betyder det noget for vores opfattelse af burger som dansk, at det er forholdsvis amerikanske producenter, der står for det? McDonald's og Burger King og hvad de hedder alle sammen? Eller er de bare så meget til stede i vores liv, at det er da dansk mad? Jeg tror i hvert fald, at man kan kigge på definitionen af, hvad der er dansk. Og så vil det nok i min optik være noget sammensat af en masse forskellige ting. Okay, så ved vi det, at vi lever i sådan en heksekedel af mad. Det bliver spændende at se i din gryde en dag, hvis du foreslår noget, Asmus. Tak skal du have. Det er også lidt. Unge danskere, der mistænkes for at ville drage i hellig krig i Syrien og i Irak, vil få inddraget deres pas. Det mener i hvert fald den nye økonomi- og indrigsminister Morten Østergaard.